Hej alle sammen. Det her er Minecraft med TNT. Som I kan se, har jeg haft travlt. Der er 60 eller 70.000 TNT. Jeg er på min bærbar, så det kan godt finde på at lag. Jeg vil springe det hele i luften. Nu skal jeg lige tælle. 12. 7. vil jeg springe det i luften. Fordi jeg skal have den på min stationær, så jeg virkelig kan få sprængt det i luften. Tryk sin skål om, hvis I vil, hvis I synes det ser overfedt ud. Så skal jeg se hvor mange der egentlig godt vil se TNT. Så skal jeg også sådan fornemme hvor mange der vil trykke på sin skål om, når jeg så springer det hele i luften. Oh, sådan er det. Ledning. Der. Det er kun en overflade. Overflade, kan man så sige. Det er en TNT, kan man sige, på en felt. Men der er også tonsvis af TNT nede under jorden. Og jeg er stoppet med at proppe flere TNT, fordi jeg tror sgu der er nok. Så det var det. Tryk sådan en skål om, hvis I vil se eksplosionen. Hej.